Hej. I denne video skal vi kigge lidt nærmere på socialkonstruktivisme. Socialkonstruktivisme er navn på en gruppe af videnskabsteoretiske tilgange, som har haft en betydelig gennemslagskraft i de senere årtier. Termen dækker over en række meget forskelligartede positioner, og de repræsenterer et radikalt opgør med den herskende ortodoksi inden for videnskabsteorien i det meste af det 20. århundrede. Et socialt konstruktivistisk standpunkt hævder, som minimum, at et givent fænomen, som normalt betragtes som naturligt og uafhængigt eksisterende, i virkeligheden er menneskeskabt og bærer aftryk af sin menneskelige oprindelse. Det er formet og præget af menneskelige interesser. Et fænomen, som i denne forbindelse har været genstand for stor interesse, er for eksempel kønsforskelle. Kønsforskelle har traditionelt været betragtet som biologiske og fysiologisk fastlagt. For eksempel, kvinder er af natur svagelige, emotionelle etc., mens mænd er psykisk hårdføre, rationelle og ufølsomme. Men mange forskere har argumenteret for, at køn i stedet er en social konstruktion, det vil sige noget kulturelt betinget. Køn har ingen fysiologisk realitet, det er blot samfundsbestemte kønsroller, som tjener bestemte gruppers interesser. En tilsvarende debat har stået om den biologiske realitet af racer inden for menneskearten. Socialkonstruktivister hævder også her, at raceforskelle er rene sociale opfindelser. De er produkter af visse ideologier og politiske magtgrupper, der ser deres fordel i at postulere sådanne forskelle. Nogle vigtige pointer, der ligger bag de socialkonstruktivistiske positioner, er, at de som udgangspunkt indtager en kritisk tilgang til de fænomener, der undersøger. Der ligger ofte et klart, omend implicit ideologisk element i socialkonstruktivistiske positioner. Når et fænomen udpeges som en social konstruktion, ligger der her i en opfordring til at ændre det, eller i det mindste underkaste det en grundig kritisk vurdering. Dette gør, at socialkonstruktivismen, som noget særligt, har en såkaldt frigørende effekt og evne til at stille spørgsmålstegn ved forhold, der ellers fremstår som uundgåelige. Socialkonstruktivismen stiller skarpt på, hvordan magt etableres, udøves og forandres gennem sprog og tegn. I og med, at vi erkender, at en ting ikke er autonom eller naturgiven, men i stedet skabt af os, af kollektivet, er det nærliggende at tage op til vurdering, om dette fænomen fortjener at blive videreført. For eksempel kan vi ved at ophæve diskrimination, eliminere de tilsyneladende forskelle, der eksisterer imellem kønnene og imellem racerne. For de er ifølge konstruktivisterne skabt af diskriminationen, ikke omvendt. De spørgsmål man derfor må stille til socialkonstruktivistiske analyser, er, hvad er det, der er konstrueret? Er det selve fænomenet? Er det ideen om fænomenet? Er den måde fænomenet opfører sig eller tager sig ud i den konkrete kontekst? Er det de erfaringer, der følger af fænomenet? En væsentlig kritik af socialkonstruktivismen er, at den i sin radikale form fornægter al objektiv viden, og dermed også sin egen eksistens. Ud fra socialkonstruktivismens egen logik, er den umulig at hæve det som en absolut og generel metavidenskab. Tak fordi du så med. Næste video kommer til at omhandle hermeneutikken. På gensyn.